Giv mig nogen. I hals. Kommer nu. Wow. Ja. Ja. Kom så. Morgen. Hvad siger Morgan? Hvad så? Hvad så? Ja. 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 Kom så. Kom så. Kom så. Ja. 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 Kom så. Kom så, Morgan. Ja. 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 Kom så. Hvad så, skat? Hvad? Hvad så? Okay. Hvad så? Ja. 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 Hvad det? Hvad det? Hvad det? Hvad er det? Ja, kasha, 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 ja, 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 ja. Skal vi se, hvor er missen henne? Ja, ja. Hvor er missen henne? Hvor er missen henne? Her. Se, der var missen. Er det Obama? Ja, der er missen. Morgan. Er det missen? Se her. Se her. Morgan. Det er missen. Er det missen? Hvad? Hvor er missen henne? Der var missen. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Åh, hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Ja, hvad er det for noget? Ja. Åh. Oh. Ja, her. Tag musen. Tag musen. Tag musen. Tag musen. Tag musen. Ja. Morgan. Tag musen. Tag musen. Ja. Tag musen. Hvad? Åh. Oh. Ja. Tag musen. Er der mus? Er der mus her? Er der mus? Er der mus? Oh. Er der mus? Morgan. Er der mus her? Er der mus? Ja, ja, tænd så musen, oh ja, ja, tænd så musen, ja, tænd så musen, hva? Ja, tænd så musen, Morgan. Morgan? Er der en mus deri? Er der en mus? Se her. Lad os fisse musen der. Fisse musen. Ja, fisse musen. Ja. Ja, fisse musen der. Fisse musen. Morgan. Ja, der er en mus. Der er en mus. Der er en mus. Ja, der er en mus. Morgan. Morgan.
Morgan, din skøre hund. Ja, hvad? Din skøre hund, hvad? Ja. Morgan? Ja, den er fin. Morgan. Morgan, det er så sjovt. Hvad, Morgan? Er det så sjovt? Færdig nu. You finish? You finish? Færdig nu? Du færdig nu? Ja. Ja.